er det her for et sted? Det er det forskningscenter, jeg arbejder på. Kom nu, Charles. Skynd dig lidt. Ja, jeg prøver. Wow. Wow. Hej, venner. Hvad laver I her? Barbie, se lige der. Hvad er det? Det er en delfin. Ja, det ved jeg, men den er grøn. Det ser ud som om valpen også er nysgerrig. Jeg tror, han kan lide dig, Taffy. Hej med dig, lille ven. Jeg har aldrig set noget lignende. Det har jeg heller ikke. Men de lokale taler om myten om ædelstensdelfinerne. Men jeg troede bare, det var et eventyr, ligesom Loch Ness-uhyret. Er det meningen, han skal være her, Ken? Jeg ved det ikke. Jeg fik at vide, at det her bassin var til genoptræning af syge eller skadede dyr. Men han ser hverken syg eller skadet ud. Kan vide, om han selv er svømmet ind og ikke kan komme ud? Det ser ud til, at han gerne vil ud. Kan I så komme væk? Ken, hvad laver du? Hvorfor vil du dog bringe dyr i fare ved at åbne lågen? Vi vil ikke åbne lågen. Vi tænkte, den havde stået på klem, og han var svømmet ind ved et uheld. Og hvordan kunne du vide det? Er du delfinekspert? Altså nej, selvfølgelig ikke, men... Marlo, det her er min ven Barbie. Barbie, det her er Marlo. Min chef.